Hej sådan, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så skal jeg lave et genbrugshaul-ish, fordi det bliver sådan, hvor I kommer med mig på genbrug. Eller I kommer med mig på genbrugs-shopping. Fordi jeg synes sådan, der er mange, der sådan er begyndt at lære det der igen, det der med genbrug og alt sådan noget. Og sådan, hvor de også kommer med, eller hvor man ligesom tager jer med sådan i genbrugen, og ligesom, så kan I se, hvordan man shopper og sådan noget. Og det har jeg selvfølgelig også gjort, fordi hvis I ikke vidste, så elsker jeg genbrug. Eller jeg har faktisk sådan stoppet lidt med sådan at købe det. Men jeg blev mega glad for det igen, og jeg har fundet nogle sindssygt gode fund her inden for den seneste måned. Så det kommer jeg til at vise jer, men jeg tænker lige, at vi først skal se de klip, hvor jeg er på genbrugsshopping. Og der har min søde veninde filmet, mens jeg går rundt og kigger og alt sådan noget. Så de klip vil vi selvfølgelig komme her. Så de andre ting, jeg viser her, dem har jeg ikke købt på sådan en dag, men jeg har købt dem sådan en anden gang, hvor jeg har været derinde. Men den genbrug, den hedder Mission Afrika, og jeg tror faktisk også, at jeg lavede en genbrugshaul med min veninde. Og den vil være linket nede i beskrivelsesboksen, eller så vil den være heroppe eller deroppe, jeg kan ikke lige huske det. Jeg mener nok, det er heroppe, den er i det her i-kort. Men der kan I selvfølgelig se det genbrugshaul, jeg lavede med min veninde. Ellers så vil jeg lave sådan en playlist-agt, hvor alle mine genbrugshauls, de ligger. Så der kan I selvfølgelig tjekke alle mine genbrugshaul ud. Men ja, nu vil jeg tage og vise jer, hvad jeg har fået købt inden for den sidste måned, og jeg sådan er mega glad for
for en af tingene, eller jeg er faktisk glad for alle tingene. Men jeg er sindssygt glad for de her fund, jeg har fundet, så det vil jeg selvfølgelig gerne dele med jer, så jeg synes egentlig bare, at vi tager at komme i gang. Så I så i de klip lige før, der så I, at jeg købte sådan et armbånd her. Wow, hvad skete der lige der med stemmen? Jeg købte sådan et armbånd her, og det minder rigtig meget om det der fra Valentino. Hvis I kender det, det gør I sikkert. Ja. Det minder rigtig meget om det, så jeg tænkte bare sådan, ja, jeg kunne ikke lade være med at købe det, selvom at det ikke sådan er det rigtige. Men jeg synes bare, det mindede rigtig meget om. Og der er også rigtig mange, der har spurgt sådan, fordi på Instagram og sådan noget. Sådan. Men det her, der, altså, det er jo ikke det. Men jeg synes også bare, det er sådan, det er godt materiale. Jeg synes, det virker meget sådan dyrt i det. Det virker ikke sådan et fake eller hvad man siger. Remmen den ser også virkelig fin ud, og så er der jo de her takker her, hvor inde på, eller Valentinos armbånd, der er der jo sådan, hvor det sådan, er, ligner sådan en diamantagtig, hvor det her det er bare sådan en rund kugle, og så er der sådan et eller andet på toppen. Men jeg synes, det ligner rigtig meget Valentino for sådan en lang afstand, så ja. Yeah. Men jeg er mega glad for det, og sådan, der var 50% inde i butikken, og det kostede 12 kroner, så jeg gav 7,5 for det her, og det er jeg sindssygt glad for, det er mega billigt. Jeg tror, enhver ville have købt det her, hvis de så det, og de så også kendte Valentino armbåndet. Så jeg kunne ikke lade være, men ja, det koster 7,5, og jeg er mega, mega glad for det, altså mega, mega glad for det. Så en anden dag, jeg var i genbrugen, der købte jeg en sports-BH, fordi at, jeg har næsten aldrig sådan haft en sports-BH. Og det er jo lidt mærkeligt, fordi nu har jeg jo gået i fodbold lige, sådan, ja, lige siden jeg gik i børnehave, så jeg har faktisk aldrig sådan haft en sports-BH. Men jeg fandt en inde i genbrugen her, og ja, jeg synes, den så mega fin ud, og ja, så er det også rigtig pænt sådan om sommeren, når der sådan er varmt, og man spiller fodbold og sådan noget, så kan man altid bare lige smide trøjen, og så ser det egentlig mega fedt ud sådan med sådan en her på. Og så er den også mega god og sådan rende rundt i herhjemme og sådan noget. Og jeg har også brugt den rigtig meget sådan herhjemme. Og jeg kommer i hvert fald også til at bruge den, når jeg sådan skal spille fodbold og sport og sådan noget. Så den er mega glad for, og den er fra det der mærke SOC. Og jeg mener nok, at man kan købe det i Føtex eller sådan noget. Eller sådan Sportsmaster eller sådan noget. Så jeg tror faktisk, den er okay, den her. Jeg synes, den er fin. Og så bagpå laver den sådan noget, men sådan noget halløj noget bagpå, hvis I kan se det. Den kostede 12 også, mener jeg. 12. Og så var der 50%, så den kostede 7,5, og det er jo voldbilligt. Altså, så tænk, hvor meget den her, den kostede i butikken, nok sådan 130 kroner. Så ja, mega, mega glad for den her. Og så har den sådan noget print. Hvad er det? Zebra print? Ej, det ved jeg ikke helt, hvad det er. Det ligner i hvert fald sådan noget krasset noget, hvis I forstår. Mega, mega glad for den. Ja, mega glad for den. Sindssygt godt. Så kommer jeg faktisk til den allersidste ting, og jeg er mega ked af, at jeg ikke har flere ting. Jeg synes, det er mega, træls, men sådan er det. Men det er nogle bukser, og hvis jeg følger mig på Instagram, som I kan lige stå her, så har jeg haft de her bukser på et billede. Og jeg har også fået mange, sådan, der er mange, der har sagt til mig, ej, hvor er de flotte, og alt sådan noget. Det var mega dejligt, fordi at jeg plejer aldrig sådan at gå i sådan stramme bukser. Fordi det er sådan, det er overhovedet ikke mig, sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan lide at gå i stramme bukser. Det er måske bare sådan, det er ubehageligt, og sådan, jeg kan meget godt lide sådan at gå i sådan nogle joggingbukser, og du ved, sådan trompetbukser og sådan noget. Fordi det er meget behageligt, jeg føler mig sådan dejligt tilpas, hvor sådan stramme bukser, det er bare træls-agtigt. Men nu tog jeg mig sammen til at købe stramme bukser. Eller stramme bukser, hedder det det? Altså, det er det jo. Okay, nu skal jeg vise jer dem, inden at jeg bare bliver ved med at ævløse. Men det er de her cowboybukser-ish. Jeg ved ikke helt, er det cowboybukser? Fordi, altså, det er sådan trompet også, fordi det sådan er trompet hernede i. Og jeg elsker trompet, fordi det giver bare sådan et eller andet til sådan en buks. Eller det giver noget til sådan bukser, sådan, at det ikke bare sådan en lige buks, at det sådan ligesom giver et eller andet godt til ens outfit. Og det er de her blå nogen, og man kan godt se, at de er lidt slidte, og det synes jeg var det sådan mega gule, fordi det, sådan, det ser bare sådan lidt mere råt ud-agtigt. Og så er det fra et mærke, det hedder SY Jeans, og så er det de største small, har jeg lige fundet af. Ja. Og så har de sådan en detalje her, hvor de har sådan en krone-agtig, det har de så også bagpå. Det, jeg synes, der er minus ved de her bukser, det er, at de sådan er lidt for sådan korte, sådan heroppe, sådan, hvis jeg så bøjer mig eller sådan noget, så kan man så se mine trusser her, men det er fint, fordi så kan man putte for eksempel en Calvin Klein under eller et eller andet, så det er jo helt fint, at man kan se sådan den her linje, fordi så er det jo bare fedt. Og så tror jeg også, hende eller ham, der havde de her bukser, har klippet lidt i dem, ja. Så de, sådan, de ser lidt sådan forklippet ud hernede, hvis I kan se det. Men ja, det går nok, altså. Og jeg tror kun, jeg kan bruge dem her i sådan et år eller sådan noget, fordi de er lidt for små. Altså, de må godt være lidt større, så vil det være perfekt. Men de kostede 25 kroner, og så var der selvfølgelig 50%, så det er 12,5, guys. Oh my, er det ikke 12,5? Jo, det er 12,5. Ja, mega, mega glad for dem her, og de sidder bare sådan mega godt, altså sådan.
voldelig glade for dem, så ja. 12,5 for dem, det var sindssygt godt. So happy for them. Men det var ikke... jeg gider ikke afslutte den her video. Jeg elsker at lave genbrugshauls. Det er virkelig bare, det er det bedste. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Husk selvfølgelig at give den et like, hvis I gerne vil have flere genbrugshauls. Eller hvis I gerne vil sådan have videoer, hvor, jeg tager jer med ind til genbrug. Hvor jeg sådan handler og sådan noget. Fordi jeg synes, det er mega sådan fedt og sådan, ja. Men ellers, ja, så ses vi bare i min næste video. Hej! Mwah.